Jeg står her med Tobias fra Frederiksbjerg skolen. Du fortæller mig om kampen her, som I lige har tabt 2-1. Jeg synes, det var en fin kamp, vi kommer bagud 2-0 fra start af. Det var ikke så godt. Jeg synes, at hele holdet, de arbejder godt sammen og kommer igen. Hvor spiller du fodbold hen i klub? Vi spiller i AGF. Hvad hold spiller du på der? 15. Godt. Synes du, det var fortjent, at de vandt, eller hvad synes du her? Jeg synes, de har nogle spillere, der gør det rigtig godt. For afsluttet godt. Det var okay fortjent. Jeg synes også godt, at vi kunne vente. Det var en... Hvad mener du om starten på kampen? Den var, som jeg sagde, ikke så god, fordi... Ja, også nogle personlige fejl, men det sker jo i fodbold. Ja, tak for det.